Hej og velkommen til denne video. I dag skal jeg gøre det samme som sidste gang. Jeg skal være på lyd. Så jeg går bare lige i gang. Bjergbestiger. Hej, så er jeg tilbage. Det her løbet skal væk. Nu skal jeg gøre det på skateboard. Jeg er ikke så god til at stå på skateboard. Det er rigtig svært for mig. Fordi jeg har ikke øvet mig så meget på at stå på skateboard. Jeg er ikke for dårlig. Hey, nu er vi sted. Så har jeg fået andre ting på. Jeg har ikke sko på. Det her det er sjovt at stå på rulleskøjter. Prøv lige se det. Det er mig. Lukket. Okay, jeg skal bare lige sætte kameraet ned. Subscribe til mig, eller skråstreg, det er det samme. Abonner, det er helt det samme. Bare gør det I vil. Og hvis I vil noget er bedre, så skriv i kommentarerne. Det er alt det I vil. Ikke alt. Meget. Jeg kan stå på rulleskøjter, jeg kan alt muligt. Jeg kan lave en video med Clash Royale, Clash of Clans, BTD Balloons. Jeg kan også lave nogle vlog, hvis I vil.